festlig fodboldoplevelse, men under alle omstændigheder. Seneste 11 år landstræner Josef Emanuel Hubertus Piontek. Han står i spidsen for dette danske hold for 107. Det er et rent tilfælde, selvom det godt kunne ligne en tanke af modstandere. Nationale fodboldsensation, sejren over England på selveste Wembley. Publikum yderligere har Sepp også modtaget en vesttysk sag på gensyn. Sepp Piontek. Aarhus, som det udtales. Nummer 8, Ünal. Og der er frispark til Morten Bro. Ja, Keskin Gökhan. Og så nummer 5 hedder Gökhan. Men det kan ikke til fornavn. Og stor, fin frispilning af Ure. Og godt kommet ned af Morten Brun og Peter Schmeichel i fællesskab. Kampens foreløbig største chance. Glimrende aflevering fra Aarhus til Ure. Og Schmeichel kommer godt ud af fordækket, og stor chance. Ja, han er ikke offside. Nummer 11, Metin. Spillet af Ure. Det er 2 alvorlige tyrkiske chancer her inden for kampens første kvarter. Et lumsk venstrebenskud fra Metin. Lige udenom. Michael Laudrup. Og så Lars Jacobsen. Ja, det er udmærket. Her ind til nu. Efter knap 17 minutter. Godt spillet af Michael Laudrup. Der dokker 2 tyrkiske forsvarere væk. Kommer lynhurtigt. Enkelt fodbold. Men effektivt, fordi de er så boldsikre, som de er. Metin. Og skuddet af nummer 7, Ure. Jensen. Ja, prøv bare med et langskud. Nummer 9, Fajas. Og så nummer 11, den farlige Metin. Og Schmeichel tøvede lidt der og laver for mig at se. Så kommer han en smule for sent frem. Ja, han rammer ikke tyrken. Han springer hen over benene på Schmeichel. Det er godt reageret af Peter Schmeichel på skuddet fra nummer 9, Fajas, i sådan nogle situationer. Så Larsen hætter. Claus Nielsen. Ja, han tæmmer bolden med hånden, men det blev faktisk ikke dømt. Kæmpe chance, Danmarks. Godt reageret af målmand Engin, må man sige. Det spillede på tværs til Vilfort. Og Laudrup, og så kommer tacklingen, men så kommer skuddet også. Lars Jacobsen, der var tæt på. Det er godt snævert frækt spil her, og det er lige ved at lykkes, og så kommer den løse chance. Og så står John Larsen og Henrik Andersen klar. Her Henrik Andersen. Gode hjørnespark fra Morten Bro. Perfekt situation til. Og derfor må han stoppe op. Offside, scene på midten på Fajas. Der er både fløjtet og vinket. Vinket med det samme og fløjtet øjeblikket efter dommer som lang i hosen. Det beviser ikke noget, den vinkel. Men på dette tidspunkt er der blæst af. En stor del af første halvleg. Michael Laudrup. Indenom til Lars Jacobsen. Ja, det er et perlemål, det der. Hvor er det godt set af Michael Laudrup. Og hvor er det godt udnyttet af Lars Jacobsen. Man var lige ved at sige, jamen, han har masser af plads. Målscorer Lars Jacobsen. Hans første officielle landskampmål. Og det er en virkelig god udnyttelse af en perfekt aflevering. Og der går Morten Brun. Og der var Jacobsen, Claus Nielsen med ind på midten. Kommer der! Det er lige før det er en spil igen, det her.
Se, hvordan han ser op. Og så er den lige ved. Nu har de til venstre den tyrkiske træner, Fatih Terim, som altså i de næste 80'erne. Mustafa. Og godt klaret af Schmeichel. Første tyrkiske forsøg i anden halvleg. Vi skulle 18 minutter. Lars Olsen. Laudrup, Lars Olsen. Bag ved ham. Og så Michael Laudrup. Ja, på. Herlig sammenspil mellem Lars Olsen og Michael Laudrup. Og Laudrup kan dårligt komme tættere på sit 25. landskampmål. Den sidder lige på knæet af mål. Og det vil sige, at vi kører på dommerens tillægstid nu. Og det er rigtigt, hvad han gør, Michael. Prøver at holde på bolden, indtil frisparket kommer, men vi når aldrig at tage det. Den tredje landskamp mellem Sepp Piontek's gamle arbejdsgiver Danmark og hans nye Tyrkiet er forbi. Sepp Piontek's afskedskamp i dansk fodbold. Har vundet kampen, og det er det drejer sig om, at vinde med Danmark.